Kom så, Asger. En lille opkobling. Ned med ham. Kom ned! Asger, det var dig, jeg hæppede på! Mig, der havde gættet på, at erfaringen ville have vundet. Vi kommer fra en forening, der St. Martin-kompagniet, og vi er herinde for at hjælpe museet i den her uge på deres middelalderuge. Vi takker for jeres opmærksomhed og bukker.